de har mange fordele, og så... Lægemæssigt? Ja, lægemæssigt, så må det være SU'en. Jeg tænker umiddelbart, det er sådan, der jeg mærker den første omgang. Jeg synes egentlig, det er meget godt, at man forholdsvis har de rettigheder, altså sådan også med børnepenge og ja, skolesystemet er gratis og sådan noget. Det synes jeg, vi skal sætte rigtig meget pris på. Ja, simpelthen. Boligstøtte? Boligstøtte, det er. Ja, den er også god. Det er 900 kroner i lommen. Ja. Sådan lidt over det hele, tror jeg. Uddannelse, hvor vi også betaler, altså det er også en ting, som jeg synes, man kan mærke i forhold til det med velfærdssamfundet. Men i hvert fald, bare det faktum, jeg er sikker på, at den dag jeg bliver syg, jamen, så er der nogen til at hjælpe mig. Eller til den dag jeg bliver gammel, at jeg er også sikker på, at der er nogen der til at hjælpe mig. Det vil jeg da sætte pris på. Så ja, læger, gratis hjælp og sådan noget. Folkeskole, uddannelse, ja. Ja, primært. Lige at det faktum, at jeg har adgang til sygevæsen og så videre, det er jo en rigtig god ting, og at hvis jeg en dag står uden arbejde, så er det rart at vide, at der er en eller anden form for sikkerhedsnet til at gribe mig. Også selvom jeg er med i en fagforening, der vil sige, at det hjælper også på det. Altså. Jeg er nærmest allergisk over for ordet velfærd, fordi det var der engang, det er der ikke mere. Absolut ikke. Jeg synes egentlig, at det fungerer rigtig godt, men jeg synes også, at der er nogle huller i det. Altså, jeg synes, på de seneste år, for eksempel har jeg en mor, der lige er blevet ramt af det der gensidige forsørgerpligt. Og min mor er på førtidspension, og hendes kæreste har ikke nogen indkomst. Eller nu har hun ikke nogen indkomst, så det er sådan rimelig hårdt for dem, synes jeg. Og lige sådan nogle steder der synes jeg, der er nogle rimelig store huller. Hurtigere, jeg skal sige, skære ned på dem, der ikke brokker sig. Altså psykiatriske afdelinger og så videre. At folk, der er for svage til at sige fra, at dem har man nemmere ved at skære ned på, fordi de siger ikke noget alligevel. Så må vi ende med at se rundt omkring på bænke og så videre, hvor de egentlig burde have noget hjælp i stedet for. Det synes jeg er så. Det er det, jeg synes, det negative er. At vi er hurtigt til at lade som om, at de ikke er. Altså for mig at se, ja, så skal vi føre ud af EU. Men jeg synes, jeg er selv studerende, at vi skal være mega glade for, at vi får nogle penge og sådan noget fra. Og også sygehuset og læger og alt det, at det er gratis. Ja. Mere? Jeg har været modstander af EU faktisk hele mit liv. Man kan godt lide kongstanken, altså det der med at samarbejde, men det er vi mennesker åbenbart ikke moden til. Fordi det er jo en korrumperet affære efterhånden i EU. Det er jo så et sidespring. Nej, jeg synes ikke, vi har velfærd i Danmark. Og man skal ikke sammenligne sig. Det ynder man nemlig at gøre, ja, men i forhold til det og det land, og det er altid lande, som ligger på det område noget lavere, end vi gør. Det er den anden vej rundt for mig at se. Ikke?